Der er 22% af lederne, som selv peger på, at mange forandringer er faktisk en hæmmer for udøvelse af god ledelse. Men omvendt er der også 10% af lederne, der siger, at for få forandringer i deres virksomheder er en hæmmer for god ledelse i virksomheden. Så det er i virkeligheden et spørgsmål om, ikke et spørgsmål om, vi skal have forandringer eller ikke forandringer, men det er et spørgsmål om at sætte de rigtige forandringer i gang og sørge for at komme i mål med dem. Al god ledelse betyder jo også, at man skal inddrage medarbejderne og inddrage medarbejderne rigtig hurtigt. Og det betyder også, at når der er nogle ledere, som ser, at der er behov for en forandring, og det anerkender jeg, at forandringerne kommer jo rigtig hurtigt, så handler det om, at man skal have inddraget sine medarbejdere så hurtigt som muligt. Fordi det er stadigvæk dem, som er derude, uanset om vi nu snakker produktionsarbejdspladser, vi taler vidensarbejdspladser eller hvor det er. Så dem, der sidder med fingrene nede i det, har generelt rigtig mange gode perspektiver på, hvordan kan vi få det bedste ud af det her. Jamen det er en anden verden nu, hvor det konstante er forandringen. Det konstante er ikke, skal vi sige, en hverdag, der fortsætter i lang tid. Og det betyder, at det gælder for alle, der er her i salen, og alle os, der står heroppe. Det kan være, at vi skal arbejde et andet sted om 3 år. Hvad gør jeg så for hele tiden at være med på det? Hvad gør man som leder for at støtte sine medarbejdere og udvikle sine kompetencer hele tiden, så man kan arbejde mange forskellige steder? Hvad gør man for ikke at isolere folk i bestemte situationer, som gør, at man kommer ud af arbejdsmarkedet senere? Alle de ting er noget, vi alle sammen skal vende os til, at det er dagligdagen. Forandringsprocessen starter i et tæt samspil mellem medarbejdere og ledelse, og så skal det selvfølgelig være helt klart, hvorfor man har de forandringsprocesser. Altså er det af sparehensyn, er det udviklingshensyn, eller hvad er formålet? Altså for ellers så kan jeg have meget svært ved at se mig selv i den proces, der skal være. Vi ved, at vores medarbejdere er optaget af at løse de opgaver, de har på en god måde. Så udfordringen er at skabe det samspil mellem nødvendigheden, meningen med forandring, og så fokus på kerneopgaven. Der, hvor det går galt, tror jeg, det er, hvor forandringen bliver formål i sig selv, og man egentlig glemmer kerneforretningen. Altså, de færreste af os er jo ansat til at skulle udføre forandring. Vi har nogle kerneopgaver, som vi gerne man kan sige, har uddannet os til og gerne vil udleve. Og jeg tror, at de forandringer, som kører bedst, jamen det er der, hvor man evner at balancere med at skabe forandring, men selvfølgelig have fokus på, at vi er ansat til at lave noget helt specielt. Det er vores kerneopgaver, vi skal have fokus på. Det er ikke kun inddragelse, der er vigtigt, det er jo også kommunikation. Altså fortæl medarbejderne det, man ved, imødegå den usikkerhed og den forvirring, der kan være om, hvad er det, man skal i gang med nu, og hvad betyder det her for den enkelte, og hvorfor skal vi det hele taget have forandringen, hvad er det, den skal medføre.